Hvad er skolens ansvar og muligheder? Men skolens ansvar er jo selvfølgelig, at alle børn bliver højnet inden for deres niveau. Det er der mulighed for på alle skoler i dag. Det, der er vigtigt, det er, at man som forældre i samarbejde med skolen løbende justerer og hele tiden tilstræber efter at flytte niveau. Når skolen skal løfte børn, er det vigtigt, at ledelse og personale er ambitiøse og lyttende. Jeg har set, både som lærer og som forsker, mange børn, der har siddet yderst på bænken, og som med en systematisk og målrettet indsats ville kunne have fået et mere optimalt læringsforløb. Og det, jeg synes, der er det altafgørende, er, at mange elevers sociale livsskæbne eller sociale karriere faktisk afgøres meget tidligt i skoleforløbet. Det er jo ikke raketvidenskab, at når man lærer noget, altså det smitter jo. Altså hvis det er sådan, man lærer lidt, så tit og ofte, så vil man jo gerne lære noget mere. Og så får man tro på, at man også kan lære noget mere. Altså det der selvværd, det er vigtigt, at de her unge her, de har, at de tror på sig selv, at de tror, de kan noget. Vi kan alle sammen noget. Og vi skal alle sammen noget. Forventer egentlig også, at vi alle sammen gør noget. Altså hvis ingen forventninger, vi skal have nogle forventninger til de her unge også på en eller anden måde, at vi ikke bare forventer de træls ting, men at vi forventer de gode ting og de konstruktive ting også. Det er helt afgørende, at lærerne bliver engageret i det og også har mod på at tage de udfordringer op, som opgaven fører med sig. Hvordan kan lærerne bruge jer som forældre til børn med særlige behov som en ressource? Det kan de rigtig godt ved at lytte til os, og ved at spørge ind til os, og ved at have et tæt samarbejde. At når man har et barn med et specielt behov i klassen, så er det ikke nok med de almindelige forældremøder garanteret, fordi lærerne ved jo slet ikke det om barnet, som forældrene ved. Og der er det rigtig vigtigt med nogle møder, at man har simpelthen lagt en struktur for, at vi mødes sådan og sådan, og i starten er det nok lidt hyppigere, sådan så lærerne bliver klædt på til opgaven. Så man kan bringe det videre, man ved er rigtig godt for ens barn. Forældrene må forlange i skolen, at der bliver sat ind på klasseniveau med kvalificeret hjælp. Ikke bare med tilfældig hjælp, men faktisk med kvalificeret hjælp. Det er simpelthen så vigtigt, at lærere ved, hvad det er for noget med de her diagnoser. Fordi hvis de forstår, hvad det er for noget med de her diagnoser, forstår de også, at der er nogle ting, de ikke kan lære, medmindre de bliver sat i en fuldstændig fast situation, hvor at de bliver sat over for, at nu er det her, vi lærer. Vi vil det så gerne, at vi har tiltro til, og det tror jeg også er vigtigt, at man har tillid til hinanden. Tiltro til, at når man har nogle læger og en ledelse ansat, så er det, de er gode til. Når de siger, Bettina, gå hjem og læstræne lidt mere med Sebastian, så går jeg hjem og læstræner. Og så roser vi. Vi roser hinanden. Også som voksen. Skolen har altså ansvar for at undervise meget forskellige børn. Lærer Trine Munk Jensen arbejder med tydelighed, undervisningsdifferentiering og evaluering af børnene. Og det kommer faktisk alle i klassen til gode. Tydelighed og struktur og nærvær. De skal eleverne, man kan nå meget langt med dem, hvis de kan mærke, at man kan lide dem. Og så kan det godt være, at man er nødt til at skjule sin frustration over, at nogle af dem ikke kan ret meget. Eller at dem, der kan allermest, får de overhovedet noget med sig herfra i dag. Men det gør de.